I denne film vil du høre om USA's natur. Jeg har valgt at snakke om USA's natur, da det er et stort land og derfor har en masse forskellige slags klima, og derfor også en masse forskellige slags natur. Men dog er USA's klima mest tempereret. Tempereret klima er ligesom her i Danmark. Man har tempereret klima, når det varmeste temperatur er over 10, og den koldeste måneds gennemsnitstemperatur er under 3 grader. USA har også subtropisk, tropisk og polart klima. For eksempel på USA's 50. stat, Hawaii, er klimaet tropisk. Eller på USA's 49. stat, Alaska, hvor det er polar. USA er også fyldt op med nationalparker. Hele 59 nationalparker i USA. For eksempel Grand Canyon, som I nok alle sammen godt kender, som er dannet af Colorado flod, som løber hele vejen igennem de store bjerge. Grand Canyon regnes også for at være et af verdens største naturlige underværker. USA holder også inde på verdens 4. største flodsystem, Missouri-floden. Floden strækker sig over 3.767 kilometer. Som vi nu alle sammen har kunne se, er USA et sted fyldt med en masse forskellige oplevelser og en fantastisk natur. Tak fordi I gad at lytte med.